Jonas, først og fremmest stort tillykke med sejren her på 1-0 over HB Køge. Udefra set ser det ud som om, at der er rigtig mange ting, der lykkes for jer i dag i største del af kampen. Er det rigtigt set? det synes jeg, det er. Vi har mange perioder, hvor vi har bolden rigtig meget, og hvor vi også får sat noget rigtig fint spil op. Og ikke kun spil, men også nogle af de her gennembrud, som vi rigtig, rigtig gerne vil på kanterne og på siderne. Og så laver vi nogle af de her både cutbacks og indlæg, som jo, altså, vi bør jo score 1-2 mere i første halvleg, end den vi scorer. Og det er jeg meget, meget, meget glad for, at vi kommer tilbage til basic og kan se, hvad det er for et hold, vi er nu igen i dag. Og så prøver du jo Niels af i dag i startopstilling, og Michael Baidu og Sebastian Buch. Sådan overordnet set, hvordan synes du så, at de gør det i dag? Altså, jeg synes, det er en holdpræstation først og fremmest, men Niels, når du spørger direkte til dem, så synes jeg, han gør en rigtig god figur. Går ind og gør det, som vi ved, Niels kan, altså en enorm arbejdsindsats. Så var han faktisk god på bolden i dag også. Man kunne spille den op på ham, og han kunne distribuere den videre derfra. Så en rigtig, rigtig fornem indsats til ham. Buch gør også det, vi forventer ham, ikke tager nogle af de her dybe løb, som han er jo rigtig, rigtig god til, og som han er en af de eneste på det her hold, der rigtig synes er hans stil at spille, eller hans måde at spille på. Og så Michael også, der går ind og spiller sin første hele kamp, og på den måde også får et hak i bæltet der. Jeg synes, han binder det rigtig, rigtig fint sammen, både offensiv og defensiv, og ham og Ege, de ligger derinde og danner en rigtig, rigtig fin midtbane. Lidt styret af Ege, så spiller Baidu også en rigtig, rigtig fin kamp. Så bliver det enormt kaotisk til sidst. Hvad skyldes det i overtiden de sidste 5 minutter? Ja, det er vi selvfølgelig rigtig utilfreds med. Det er jo, der kommer noget med, der er en skade, der tager et stykke tid dernede et par minutter før, at tiden udløber. Og så sætter vi jo, havde vi lige sat Sonny ind for at beskytte vores forsvar. Og det der så var meningen med det var jo så, at så kunne vi holde Ege og Baidu lidt højere i banen, så de kunne tage de der nummer 2 bolde. Når det var, at Sonny forhåbentlig havde vundet over Borskas, som de sat helt på toppen. Det lykkedes vi ikke helt med, fordi det der skete, det var, når vi en gang imellem vandt den der anden bold, så sparkede vi den langt væk, og så kunne de sådan set sætte den i gang ned bagfra igen med det samme, fordi der var for langt op til de forreste. Vi fik sparket væk, og så nåede vi ikke op i det pres, der skulle til for at kunne fortrykke HB Køge nok, så de kunne lægge og serve den op i vores felt igen og igen og igen. Og så ved man bare, når der er 5 minutter tilbage, og det ene hold har alt at vinde, ikke? Jamen så kommer den ene serve fra efter den anden op, og det var sandt for dyden også tæt på, både med et hovedstød på bagerste stang og et spark på stolpen også. Det var virkelig, virkelig tæt på, men heldigvis holdt vi stand og for anden kamp træk 0 ned bagtil. Hvor tiltrængt var den her sejr? Jamen, alle sejre er tiltrængende, fordi de giver 3 point hver gang. Sidste gang, der synes vi havde et rigtig godt step på vejen ved at holde 0. Nu holder vi 0 i dag og scorer 1. Så nu har vi både slettet det der med, at vi ikke kan score mål, og slettet det der med, at de andre scorer på os. Og så har vi oven i købet fået 3 point. Så selvfølgelig for hele vores selvforståelse, og ikke mindst, at vi stadigvæk har noget at spille for i den her turnering, jamen der gør det bare alt. Altså, det er jo virkelig, virkelig vigtigt, at vi vandt den her dag. Tak for det, Jonas. Velkommen.